og velkommen til Mama Shops julekalender. I dag er det blevet den 5. december, og det gør, at vi i dag åbner en ny låge i vores julekalender. Det er sådan, at du hver dag i december frem til jul har mulighed for at vinde en af vores mest populære julegaver på shoppen. I dag, der kan du vinde den højt elskede og utrolig populære isbod fra Melissa & Doc. Ja. Martha, hvad kan den? Jamen, der er ikke den ting, den ikke kan, synes jeg ikke. Det er en isbod, som vi ser, med et udstillingsvindue, hvor så kan man vælge, hvilken slags is man vil have. Man kan først vælge, om man vil have bær eller vaffel. Det er jo ikke alle, der er til vafler. Så kan man ligne op skeen her. Så kan man sige, at jeg vil gerne have lidt pebermynter. Så sidder vaffel, eller hvad, kuglen simpelthen fast i skeen. Ja. Og man kan også, så kan man bede efter at sige, hvilken slags topping man vil have, og der kan man vælge den her, så kan man lige sætte den på der. Og det kan man vælge ud fra menukortet her. Ja. Der har man simpelthen mulighed for at vælge, om man vil have vaflerne eller bedre. Selvfølgelig, hvor mange kugler is man godt kunne tænke sig. Så har jeg der et afbillede af alle de forskellige typer is. Der er 8 forskellige is at vælge imellem. Og her på bagsiden, der kan du vælge imellem de 6 forskellige toppings. Og så kan du sådan set lade barnet lave den is, du har lyst til, eller hvad man kunne tænke sig. Og så er der selvfølgelig også lidt penge, man kan betale med. Så egentlig et rigtig, rigtig godt stykke legetøj og en super god julegave idé. Hvis du kunne tænke dig at vinde denne her isbod, så er det ind på mamashop.dk og deltage i konkurrencen i dagens låge. Og så håber jeg at se dig igen i morgen til en ny konkurrence. Vi ses!